Der findes ikke onde mennesker. Det tror vi ikke på. Alle, der har været her, de har fundet Gud på den ene eller den anden måde. Adam, undskyld, jeg kommer for sent. Ivan fjerdsted, men Ivan er helt fint. Så skal vi ikke bare se at komme afsted? Så snupper jeg din taske. Ja, det synes jeg var. Ja. Fra instruktøren af Blinkende Lygter og De Grønne Slagtere. Det er Adam, som skal være sammen med os. Og Adam, det er Khalid, det er Gunnar. En ny film af Anders Thomas Jensen. Det er vores æbletræ, og det er vi rigtig stolte af. Ja. Mit mål er at bage en kæmpe æblekage. Med æblerne ude fra haven. Ja, med æblerne ude fra haven. Adams æbler. Jeg tror, at Satan han er i gang med at prøve os. Jeg ved ikke, lad mig bage min æblekage. Hvad nu, hvis det er Gud, der er efter dig, og ikke djævlen? Du har ikke Gud på din side, Ivan. Jo, jeg har. Adams æbler. Hugger du mine ting? Undskyld, jeg troede, du sov. Han er lige til at lukke op og skide i. Har du fået kaffe? Det er ikke noget med den der pæretær, der gør det. Det er en æblekage, okay? Det har du bare ikke. Du har ikke et 7 æbler. Ja, det er måske lidt for sent at tænke på nu, ikke? Han skød min kat. Nej, det var en gammel kat. Den var midt af dage, og så falder det tilfældigvis sammen med, at vi står og skyder en lille smule. I må altså snakke med Ivan. I skal skulle have noget hjælp. Begge to. Adams æbler. En film om at vælge side i det ondes kamp mod det gode. Du er færdig. Du er død. Hvad fanden laver du? Jeg fik stress. Oplev Ulrik Thomsen, Mads Mikkelsen, Paprika Steen, Nicolas Bro, Ole Testrup, Ali Kasim og Nikolaj Likås. Jeg tror, det bliver en rigtig god dag. Adams æbler. Snart i biograferne.